Han kommer snart ud igen. Tak for opmærksomheden. Ingen spørgsmål, ingen kommentar. Og nu går vi bare. Gennem digtsamlingerne er der jo det her forhold til den her bror, som er Abdullah. Jeg tror, at det var vigtigt for jeg også at sige, at her er der også en, som også har sin egen stemme og en måde at være på. Og derfor så har han jo 3 digte med, Abdullah. Det betød enormt meget for mig, at han lavede en så stor en plads til mig. Det har han ikke behøvet. Toren er en vigtig del af hans historie også. Og den betød en hel del for den gav ham en oprejsning, som sagt. Mit største ønske var jo også bare, at han kunne se det som et sejr. Sidste gang jeg så jeg faktisk, det var jo så til den oplæsning, som var på Forum. Bogmessen, der er den eneste optræden, han jo havde offentlig om bog nummer 2. Velkommen til dig her. Tak for, at du kom. Tak for det. At han kan have kunne være så langt nede, som han var, og så på en eller anden måde få hævet sig selv op og finde det her frem i sig selv igen. Og om det er, fordi han ikke har kunne lade være, eller fordi han har vidst, det var nødvendigt, det skal jeg ikke kunne sige. Men jeg tror, at det har været meget bevidst handling fra hans side af. Kinesiske kejserdøtre smugler deres mødomme ud af kejserens rige, ledsaget af silkesommerfugle. De stærkeste træer løsriver sig fra underskoven. Dønninger af skyer skvulper mod himlen. Okay. Undskyld, du står lidt i vejen, men ellers er alt ok. Hej, Hannes. Hej. I lige måde. Det er godt at se dig. Godt at se dig. Røde papirer. Tvangsindlagt på sindssygehospitalet i Risskov. Her er ingen kære dommer. Ingen lov. De har viklet mig ind i et tov. Lagt mig i spændetrøje og spændt mig fast til sengen. Med bælte og ramme i 3 døgn. Stukket mig med foruroligende sprøjter og boldt mig i røven, mens jeg lå og sov. Da jeg vågner, ligger jeg en lort i mit sindssyleje og kaster den efter overlægen. Jeg er indlagt på retspsykiatrisk afdeling. Hvorhenne? I Skejby. Jeg lå bæltefikseret i går, fordi jeg var ved at smadre en nære. Og det kostede mig lige en tur i bæltet og 2 sprøjter i røven. Vi skal snakke om hvordan en psykose, hvad er en psykose? Hvordan er det at være paranoid? Hvorfor blev jeg paranoid? Hvorfor blev jeg voldelig og aggressiv? Hvorfor fik jeg den mistillid til alle omkring mig? Det var på grund af alle de ting, der skete fra 2013, alle de overfald, jeg har været ude for, alt det skidt og pis, jeg har været udsat for. Jeg har en erklæring fra retten, der hedder sindssyg i gerningsøjeblikket på baggrund af en stofudløst psykose. Så du bliver paranoid, når du tager stoffer? Jeg bliver paranoid, og så endnu mere paranoid, end jeg er i forvejen. Men jeg er påvirket af medicin lige nu, fordi de har givet mig rigtig, rigtig meget medicin. Det er derfor, jeg stammer, og det er også derfor, jeg er lidt i dårligt humør, og jeg er lidt ophidset. Overlægen udskriver medicin, der gør dig dummere. At du ved siden af dig selv, de laver alt muligt pis og lort og nummer. Det er meget, meget værre at være en psykiatrisk patient i Danmark, end at være dømt til fængsel. Jeg har lidt sådan måske fornemmelsen af, at han er på vej tilbage i den her sådan lidt slagende krigeragtige tilstand igen. Og han har svært ved at rumme for meget omkring den bog, altså de forpligtelser, der er ved det. Det var sådan lidt ligesom luften var lukket ud af ballonen igen.
og hans mor specielt var jo meget bekymret. Yahya, han kommer som regel ind i café, og så tager han en kop kaffe, så går vi ud og snakker lidt. Han fortæller selv, at han har det lidt skidt lige for tid, og han er træt af de healer og sådan noget. Han har haft nogle dårlige oplevelser i det der psykiatriske hospital, du ved, der. Jeg kunne se på hans påklædning, og når han var her i Kulturhus, så svedte han, og havde det tydeligvis psykisk ikke særlig godt. Da jeg her skriver bog nummer 1, og den er udkommet, der får han rigtig meget hug for at pege på islam. Og det er sådan en udbredt misforståelse, at han skulle have vendt islam ryggen, for det har han ikke gjort. Så det her med at skulle vise, at han ikke har vendt islam ryggen, det er vigtigt. استدعاني اليوم قريبنا وحبيبنا يحيى في منزله في بيته. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. Allah يخليك شيخنا وشكرا لك. Og jeg vil gerne sige til alle, der måske har været i tvivl, om Yahya har været fratrådt islam eller frafaldet fra islam, at det har jeg da på intet tidspunkt været tale om. Jeg er født muslim, vil dø muslim, men man er måske ikke som folk er flest. Slut finale. Tak for det. Altså, jeg havde en opfattelse af, at det her, det handlede om noget, sådan lidt, kan man sige, lidt som at vende hjem og sige, jeg er her stadigvæk. Noget tryghed, tror jeg faktisk også, der har været i det. Og for mig at se, at der er sket en bevægelse, også for nogen herude, som har gået over til eller været i bevægelse i forhold til at i højere grad anerkende ham som den meget dygtige digter, han jo var. السياسة إنك تفرض رأيك إنك لك أنت حق تعيش وإنك تقول الحقيقة وتنتقد من دون خوف لأنه إذا أنت ما انتقدت وما شفت الشيء الصح والغلط ما راح تتعلم. Sidste gang jeg så ham var første ramadan-dag, hvor vi faktisk spiste aftensmad sammen. Det var det sidste måltid, vi fik. لأنه أنا كنت أرن له هذا اليوم مرض وأنا بالعادة هيك كان دايما يرن لي يعني 5 دقايق يرجع لي. Hvad sørger du over? Jeg sørger over mange ting. Mine familierelationer. Min bror har siddet inde. De ting, der er sket med mig, de ting, jeg selv har været udsat for. Min far, han er væk. Jeg ved ikke, hvor han er i verden. Jeg har 3 halvsøskende, jeg ikke ved en skid om han behandler dem lige så skidt, som vi blev behandlet, da vi var børn. Sorg over at være misforstået. Sorg over at sidde inde, blive stemplet som psykisk syg. Hjælper det dig at skrive? Selvfølgelig. Hvordan det? Fordi det er det, jeg kan. Det er det, jeg laver. Det er ikke fucking terapi. Det er mit fucking arbejde, mand. Og jeg elsker mit arbejde. Og du skal skrive i den fucking artikel, at jeg elsker min mor. Og jeg elsker min bror. Og jeg elsker min familie. Men vi har bare hver vores levevej og hver vores livsstil. Men der er ikke noget, jeg ikke vil gøre for min bror. Og der er ikke noget, min bror ikke vil gøre for mig. Og det er meget vigtigt, du får det med, det der med, at jeg elsker min familie. Ja, hvorfor er det vigtigt at få det med, at du elsker din familie? Fordi du skal vide det. De skal vide det. Jeg er et litterært hangarskib, et poetisk maskingevær. Bødehæfte og fængsel praller af på mig. Ikke fordi jeg er uegnet til straf, men fordi jeg er for egnet til det. Sidst jeg snakkede med ham om, var 100.000, som jeg skulle aflevere til ham, som han havde lånt mig. Da jeg ville aflevere dem, der sagde han til mig, at han ikke havde brug for dem. Det var det sidste år, vi udvekslede.
Digteren Yahya Hassan er død 24 år gammel. Yahya Hassan udgav i 2013 den bedst sælgende danske debutdigtsamling nogensinde med 120.000 solgte eksemplarer. Det er jo noget, som jo også dukker op. Det er jo den der utrolige liv, der var i ham, og den humor, der var i ham, og hvor sjovt det var at gå og snakke med ham om alt muligt. Og så var han også bare var ung, fed type, fuld af ild i benene. Hvilke forskel har han ikke gjort? Han har kun banet vejen. Han har offret sig for det, kan man jo nærmest sige. Og vi savner ham. Det gør vi. Ikke også? De stærkeste træer løsriver sig fra underskoven. Dønninger af skyer skvulper mod himlen. Havet slugte kontinenterne, og fuglene trak horisonten efter sig. Vi drak vin med den samme umiddelbarhed, som de ædru drak vandet, og blev forfulgt af min egen færden. Det bliver ikke den jævne mands århundrede alligevel, så kommer vejen, og løb ikke ud på markerne, for der mig tærskes for øjeblikket. المفروض هني السؤال يعني الحلو لو تذكروه وهو عايش مش بعد ما يموت. إنهم كانوا عملوا شيء احتضنوه Det er der også mange, der har fortalt os og fortalt ham, at han har kun én bog i sig. Så jeg synes næsten, den største sejr her er, at han ligesom viste, nej, jeg havde en til. Jeg vender ligesom tilbage, jeg er digter, jeg er ikke bare en, som kan en gang eller fortæller min historie. Nej, jeg er digter, jeg vender tilbage med en digtsamling. Og jeg synes, det er så alt for kort og sort og alt muligt, hans liv blev. Så nåede han ligesom en eller anden form for kreds rundt. Og det synes jeg, det er vel poetisk retfærdighed midt i den her uretfærdige verden, at han satte sin sidste pind der. Jeg foretrækker stilheden i stilhed. Lyd giver genlyd. Ingen orden uden kaos.